skyd mig. Sig, vi går ned. Jeg løber om på den side. Hvordan døde han ikke, mand? Kom over, der er så meget. Jeg løber her. Der er så fucking meget rekyl på det lort her! USB. Den fløj bare til højre og venstre, mand. Kom. Okay, friendly fire allerede. Jeg savner virkelig meget den serverstart. Hvor alle bare satte sig nede på vejen. Kom. Det lød bare sådan en flok måger, der stod derude. Kom. Ja, lige præcis. Ja. Der er en, der har lavet sådan en meme. Ej, fuck my life. Jeg kørte forkert, og nu når jeg det. 19 sekunder tilbage på græs. Kom nu. 14 sekunder, jeg har 70 meter. 10. 9. 8. Kom nu! Jeg har fucking 3 meter. 2 sekunder tilbage. Ja! 2 sekunder tilbage. Nå, men består med 5 fejl. I got pizza in the trunk. It's gonna get cold. I gotta hurry. I'll break the limit. Just for you. Special price. What the fuck? Oh fuck, guy, it's the koppa. Det blev svensk. It's the koppa. Hvorfor er bilerne lige pludselig blevet så fucking dyre? Den plejer at koste 13k, nu koster den fucking 26. Når du kommer herud, så ligner jeg virkelig en pædofil. Jeg matcher virkelig bilen godt. Virkelig? Nu er jeg lige kommet herop og skal til at lave guld, og nu kommer der safehouse mission, så alle kriminelle bare kommer herud. Åh, oh, der er du. Du skal se pædofilen, der står inde. Det er en klam bil. Kæft, en klam. Hvor er det bare som en kids? Eller hvor? Det er egentlig sjovt. Bare som kids. Oh god. Det er egentlig sjovt. Vores biler matcher faktisk meget godt, hvordan vi ser ud. Ja. Ej, det er fedt. Ja. Hvor er det bare som kids? Ej, tak. Jeg prøver at lade være. Jeg prøver at stoppe med det. Jeg kan godt tænke mig at se, om den der, den har nogen... Nej. Speed upgrades. Der ligger... Der kommer en sheriff. Der ligger et magasin på jorden. Der er en sheriff endnu der. Er det det? Yes. Oh, der kan man bare se. Ha, JNC, der har der lige prøvet at robbe mig, han er lige død. Han kørte galt. Så for satan, så er der jagt. Hvorfor er der jagt? Hvorfor er der jagt? Fordi han kører efter mig. Han bad mig om at stige ud, tror jeg. Eller noget, men det gad jeg ikke. Jeg har jo ikke noget license, skal du tænke på. Nej, nu jagter han der med kode 1. Eller kode 2. Eller. Der var hans backup, der tilsyneladende er ligeglad med ham. Ja, han får taget livet. Ej, jeg tror ikke, han har kaldt backup, når det stadig er kode 2. Nej, jeg tror, han prøver at stanse mig. Åh, så er det kode 3. Kom den. Jeg blev lige dræbt af en bot. Du ved, sådan en af dem, der bare kører lige ud. Det er ikke godt, det her. Han havde en M4-riffel, tror jeg. Hvordan kan I køre så hurtigt, mand? Vi har den samme for en bil. I bare gården. Jeg prøver altså bare lige at stoppe og så sige undskyld, jeg tænkte mig ikke om. Wow, okay. Hello, officer. Yeah, I'm out. Sorry for the little... Yeah, okay. Sorry.
I'm pretty nervous when there's cops around because I'm not that used to it. I'm just a school teacher and I was once offended by my daddy and that just scarred me for life. And you know, it's not that funny really, but you know, time goes past. Thank you. Oh shit! Oh shit! Tak, han er død, han er død. What the fuck? Tak. Bitch. Åh, jeg er god som afledning. My daddy is raping mig så tak. Hvad fanden? Jeg skal bare holde ham hen. Åh, der kommer en, der er ved at tage kørekort. Ikke gør det mig, din bitch. Jeg er ved at fucking springe i luften, mand. Wow. Kan du ikke se det? Jeg har lige dræbt en politibetjent, så bliver jeg dræbt af en, der er ved at tage kørekort. Ej, det havde været ironisk. Og han kører bare videre på grund af desync. En flink medarbejder til kasseåbning. Det var mig i dag. Jeg fik at vide, at en kunde op i Netto på et tidspunkt, så siger han, at han lige havde været i Fakta. Mm. Og så kom der den der, en flink medarbejder. Det tog så lang tid, så der var en i hans kø, der havde vendt sig og råbt. Vi kan også nøjes med en, der ikke er særlig flink, hvis bare han kommer lige om lidt. Han havde åbenbart ventet så lang tid i køen, så det gad han ikke mere. Wow, hvad er der blevet lavet herop? Det ved jeg ikke. Hvad fanden er det? Åh, oh, det er ikke ham vel? Nej, det er Pikur. Det er stadig ikke en politistation, der jeg har ordnet for at dræbe politibetjent, så måske skal vi ikke stoppe. Jeg stopper også bare og begynder at sidde og kigge sådan, hvad er det? Jeg er på sightseeing. Jeg havde lige glemt i en lille sekund, at der lå en politistation 2 meter til venstre for mig, men en anden tidsdag. Nå, vi kører på PD og holder. Skal ikke se, hvor længe vi kan holde det? Kommer der bare en der er et eller andet, der lige drejede ud bag os. Ude i togen. Nej. Nå jo. En hvid bil. Det var lige ved en kop. En patruljevogn? Det er det. Lad os dreje ned her, nå. Det drejer ned næste gang. Her. Simpelthen følge efter. Yep. Der er en, der kalder efter backup. Det er Lewis, tror jeg. Nej, han kørte ind. Nej, han var sheriff. Er det ham, der prøver at stoppe os? Det tror jeg. Bare fortsæt med 50 km i timen. Ja, vi skulle nødt til en fart på. Ej. Nå, drej han af. Så stopper vi kraftet med ham. Gider ikke det der. Det er flabet. Det hedder med en dårlig politiarbejde, det der. Han har 2 eftersøgte mennesker lige foran sig. Og tænker, næh. Not today. Oh det er ham præsten, der cyklede før. Han er da godt nok oppet sig. Det var egentlig sådan en bil, der prøvede at røve mig ned i tanken. Hmm. Men han var så ikke præst. Nej, okay. Jeg skal have noget benzin på snart, kan jeg se. De bruger syg hurtigt benzin, når man... Yep. Stor bil. Til dig, der skal kompensere for noget. Big car for small dick. Det er derfor, vi altid kører suburban. nu kommer der sheriff efter mig. Det kunne være en lille Lewis. Hvis det er en sheriff Tahoe, så er det højst sandsynligt Lewis. Det er en chapter. Så er det Lewis. Ja, jeg kan også dytte. Nej, det er en undercover. Er det det? Ja. Kan du ikke sætte farten lidt ned, så venter jeg nede ved gassen go? Nej, der er Lewis. Han er nede ved gassen go. Så sætter jeg ikke farten. Nej, hvad var det? It's the most wonderful time. Og der kommer han kørende. Der kommer Lewis kørende lige forbi os. Sætter ikke kode på eller noget. Han kører bare forbi os. Står jeg godt, at han ikke rigtig gider. Jeg venter nede ved gunstoven. Sådan inde bag muren. Vi er der lige om 2 sekunder. Hvad for noget? Vi er lige bag dig. Nå, hvis du sætter fanden lidt ned, så kan jeg ned. Nu er det sådan set mere, fordi jeg er nervøs for, at de laver pit-manøver. Det er det, jeg ikke vil have. Åh, hello. Hej. Nej, har du været væk? Yeah. Ja. Okay, bare kom. Jeg har bare gammel hjulet. Og
okay, du har bare kommet væk, Jonathan. Han stoppede. Kør. Holy, han har et gevær. Det er betjente, hvad tror du? Ja, men lige det der gevær, altså ikke alle betjente, der har det. Hold kæft, jeg er glad for, at han ikke ramte. Jeg tror, det er one shot. Det var så til gengæld en dårlig ram, for han har ikke ramt nogen. Han har i hvert fald ikke ramt min bil. Nej. Ja, det var lidt noget lort, da du kørte forbi, fordi du kom sådan en lille smule ind foran ham. Med mit sigt. Jamen, han var faktisk klog nok, fordi han kørte sådan ind bag mig. Så han var faktisk smart nok. De fleste, de ville bare have sådan drejet af med det samme, ja. Og sætte sig selv midt ud på marken. Skyd det til bilen, ikke mig. Oh, fuck. Hvad fanden laver du? Ved det ikke. Oh, der er backup'en. Det var ikke os. Ja, han vandt om. Ja. Han retarderede uvænding med det. Der var stadig en uvænding. Vi stopper bare lige hernede for en. Tænker vi ikke? Oh no, it's the popo! Jeg tror, vi dør nu, Jonathan. Okay. Vores to små pistoler mod sådan to politibilers gevær. Det virker lidt som en... Det, jeg kan ikke, de ved, vi stopper herinde, Jonathan. Gør det? Det vil vi... Ja, på den afstand her, de her gevær, vi har pistoler, vi vil slet ikke vinde den her gang. Vi skal meget tættere på. Han kommer nu, Jonathan. Jeg ved det. Som man siger. Kører den forkerte vej, men han kommer. Okay. Wow, virkelig? Seriously? Vi slap fra ham ved at dreje til højre. Han kunne se os, hvis han gad at kigge bagud. Yeah. Wow, okay. Ja, jeg klager ikke. En politijagt, der varede indtil vi valgte at dreje til højre. Så var det ikke så dumt at køre derind alligevel, hva'? Eller på den anden side, vi ville gerne have dræbt ham. Køber lockpicks, og så lockpicker den bil, jeg lige har købt. Imens du står blandt. Ja. For noget, du ikke havde gjort. Vi skulle have valgt en omvej. Kæft, der er meget politi heroppe. Drej dig til højre her, Jonas. Du skal virkelig bare. Okay, er der overhovedet betjente i de der... Ja, okay, det var der. Så jeg spørger, om der var betjent. Okay, nu kommer betjent. Tak, Jonathan. Jamen, jeg kunne da ikke vide, at de ville gøre deres arbejde. Vi skal bare dreje til højre. Ja. Han er sgu da hurtig, ham der lige pludselig. Han der gør sit arbejde. Hvad skal der ske? Wow! Okay, no fucks was given. Shit. Han skyder stadig, slap dig af! Han ramte mit hjul! Er det nede? Nej, det er det gult. Okay, vi skal kraftedeme og dreje rundt nu. Han giver bare no shit, ham der. Han tog det første sving, stiger ud og begynder bare at skyde efter mig. Ja, her kan vi godt tage ham, der er kort. Eller? Jamen, jeg tror bare, jeg gemmer mig lidt. Han kører herud. Han lige kørt forbi mig. Der er også en anden politibil, der lige har kørt ud med motorvejen derude. Oh, den kørte lige forbi. Ude på motorvejen også. Ja. Han skal ædre med at have været opmærksom, hvis han så mig. Finder lige Beverly Vigo. Fuck! Hvad nu? Jeg kom til at køre lige ud foran en anden politibil. Er han efter dig? Ja. Fuck. Jeg kommer. Jeg er inde ved Søsbroen. Helt inde ved Søsbroen? Ja. Det var derfor, jeg har taget de der små veje, så jeg tænkte, nu er jeg sluppet frem. Det var jeg også. Og så kommer jeg til at køre ud foran en, på en vej, hvor han kommer kørende sådan modsat. Okay. Men det er så ikke... det er ikke ham psykoen. Okay. Det var et vildt våben. Ja. Jeg kører ud mod, jeg kører ud af motorvejen, så hvis du tager ned mod Abandon, derude hvor du er. Ud af banen. Så tager jeg ud mod banen. Tag motorvejen den, hvor du er nu. Ja, så ud ved kassen porn. Nej. Kør ud mod banen. Tag den der lille vej ud til banen. Ja.
så tager jeg, fordi jeg kommer ned til dig heroppe, jeg presser venstre heroppe. Flyt jer for fuck's sake, man. Wow, det er ham igen. Stop. Æh, de skyder efter mig. I wonder why. Jamen, jeg blev nødt til at køre ud på græsset, fordi der stod en sift midt ude på vejen, mand, og så har de bare fri skud til mig. Hvor kommer du ned? Der hvor vi drejer til højre. Jeg kommer lige til højre for dig. Ja, okay. Så er jeg med. Any more questions? I didn't sign up for this. Ej, hvor er den langsom på græsset, den her? Det var da Ninja. Fuck, han har pippen i over mig. Kør ind her, kør hen. Åh, jeg mister benzin hurtigt. Du har fandme bare fået mig. Er de to? Ja. Han kommer på bagen. Fik ham. Nice. Hvad med den anden? Jeg tjekker, om der er flere på passageret. Det er der ikke. Det er kun en, der er død. Det er dig. Der er heller ikke flere. Jo, der var to biler. Wow. Jeg spurgte, om den anden var død, så sagde du ja. Fuck, hvor rammer han dårligt. Shit. Skuddet det fløj bare forbi maven på mig. Hvad fanden er han? Du dør ikke, Mulderen. Det gider jeg ikke. Her, jeg tror, han ligger inde i buskene, han. Ja, det lyder. Jeg tror måske, jeg kan tage ham bagfra. Jeg ved ikke, hvilken busk, dog. Jeg er i busken oppe ved hans bil nu. Og han sidder fandme oppe ved sin bil. Gør han? Ja. Ja, jeg kan godt se ham. Kan du flanke ham? Hva? Fuck! Kill trade, man! Åh, fik du kill trade? Hvordan fuck kunne han nå at vende sig om? Det kan du ikke, det der. Han sidder med ryggen til, vender sig om, skyder en gang og får mig. Og han sidder med fucking ryggen til. Nej, han har sørget for at ødelægge al bilens dæk. Fuck, man, han har bare låst sin bil op ham her. Det har han kraftedme.